Har PT ikke en troværdig plan for, hvordan de skal tjene? Destinationen er til venstre. Skatteguiden har PT. Drej til højre og følg Fredensborggade, og derefter drej til højre og følg Rømersgade. Skatteguiden har PT ikke. Hold nu kæft for helvede! Rødersgade, og derefter drej til højre. Altså, det er ikke mine investeringer, der stresser mig. Det er der kraft, det med derhen. Skatteguiden har ikke en troværdig plan. Drej til højre og følg Fredensborggade. Jeg finder simpelthen ud af, hvem det der det er. Skatte... Nej, nej. Jeg siger ikke mere.